Den mentale kriger her. Jeg blev spurgt forleden dag, om jeg havde nogle gode råd til, hvordan man blev en god fodboldspiller, eller hvordan man kom langt, eller hvordan jeg vil definere en god fodboldspiller. Jeg må sidde og tænke lidt, og så tænker jeg, jamen der er faktisk nogle forskellige ting, man kan gøre. Hvis du meget tidligt begynder at spille fodbold. I mit univers, så drejer det sig om at spille så mange timer som overhovedet muligt. Det kommer til at give en masse rutiner og en masse erfaring. Des mere du leger med bolden, spiller med bolden, det er mange, mange, mange timer. Udover det, så skal du arbejde mentalt med dig selv. Det vil sige, hvis du i en tidlig alder allerede begynder det at gå imod modstand på en positiv måde. Det vil sige, at du står op om morgenen og siger, at det skal sgu nok blive en god dag. Øv dig i alle de ting, som hjælper dig frem i dagen. Det vil sige, når der er noget, der går galt, så er du klar over, at det her det løser jeg. Det her det skal nok blive løst. Hvis det er den måde, man møder sin tilværelse på, så kommer man til at opleve, at det ikke er særlig mange problemer, man løber ind i. Man løber ind i nogle udfordringer, man er klar til at løse. Fordi inden for fodbold kommer man ind i et hav af udfordringer. Man bliver skadet. Man spiller ikke. Man spiller sammen med nogen, der er ældre end en selv. Der er nogen, der ikke kan lide en. Træneren kigger den anden vej. Vi tager mange kampe. Der er masser af udfordringer. Og de vil blive ved med at komme resten af livet. Men din evne til at gå imod dem og møde dem positivt, det er det, der afgør, om du har modet til at tage de næste skridt og blive rigtig god. En tredje ting. Din fysiske form. Arbejd nu med din fysiske form. Du skal kunne løbe meget mere end dine holdkammerater. Det skal du træne derhjemme. Det nytter ikke noget, du kommer til fodbold, der regner med, at træneren står for din fysiske form. Du skal selv sikre dig, at du er i en fantastisk fysisk udgave af dig selv. Fordi når man spiller kamp, så i bund og grund er det et spørgsmål om at have overskud. Hvis du er i en fysisk god form og kan løbe mere end de andre, og du samtidig har spillet mange timer og har en god rutine og erfaring, så vil det bringe sig ud, sådan at du bliver en af de førende af de styrende spillere. Så din fysiske form skal du også stå for. En tredje, fjerde ting. Det er at spille så mange kampe som overhovedet muligt. Sig aldrig nej til at spille kamp, medmindre du er skadet. Spil så mange kampe som overhovedet muligt, fordi det er det, der kommer til at tælle til sidst. Det er kampe og rutine, som er med til at afgøre, hvor du placerer dig på banen, og hvor tryg du er på banen, og du kan forstå alle spillemønstrene. En femte ting, den er, når du kommer til træning, og når du kommer til kamp, træningskampe, sæt dig nogle specifikke mål. Hvad vil jeg gerne træne med i dag? Skal jeg træne mit sind som vinder? Skal jeg træne mit sind som leder? Skal jeg træne mit sind som mental kriger? Skal jeg gå tæt i taklingerne? Vær specifik på, hvad du gerne vil i dag til træning, og brug en periode på det, så du bliver ekspert på det. Det nytter ikke noget, du bare går ud og træner blindt og siger, at jeg har trænet 7 gange i den her uge, men du ved ikke, hvad du har trænet. En mand uden en mission, han farer vild. Find din mission til hver eneste træning. Brug en uge på at træne dit højre ben. En uge på at træne dit venstre ben. En uge på vendinger. En uge på taklinger. En uge på at være leder. Sådan du specifikt kan gå ud og måle dig selv, at du bliver bedre og bedre. Hver gang du går til træning, skal du gerne lære noget. Hvis ikke du har en mission, går du bare ud og træner, uden at vide, hvad du bliver god til. Får du først knækket koden der, så bliver du sindssygt god. Det var 5 gode råd herfra. Jeg håber, du kan bruge dem. Hej.